Så ser man lige, ja. Ja, det er det. Skal du se dig selv igen? Ja. Må jeg se mig? Hvad er det? Også mig. Også dig, du har set dig selv. Ja, Også mig. nu vil jeg se jer lidt. Hvad får I der? I får dejlig havrefras. Fuld af næring. God start på dagen. Fuld af energi alle sammen. Og jeg kan fortælle her, at vi har haft Sara og Andrea på besøg. Og de har sovet alle sammen oppe i den store madras. Ella endte godt nok i sin egen seng. Men det så rigtig hyggeligt ud. Og jeg fortæller, at Andrea har fortalt spøgelseshistorier. Så de andre små piger blev så bange, så de tissede i bukserne. Ej, det er ikke rigtigt. Jo, tissede i bukserne. Nej. Og så har de har hørt Shakira. Nej, de har ikke hørt Shakira, de har hørt Anastasia 300 gange. Ja. Og de er slet ikke rodet op på værelset. Overhovedet ikke. Jo, vi har haft. Det har vi gjort i går. Det er rigtigt, der ryddede I op. Så kom I til at rode igen. Men jeg må sige, det virker som om, vi har haft det rigtig hyggeligt. Alle sammen. Og hvad dag er det i dag? Det er... Jeg tror nok, det er den... Er det ikke den 11.? Det kan godt være noget af den Ja, retning, det jo. er den 11. Fordi Den det var 11. februar 2003. Vi skal også krydse af på vores kalender, når vi kommer hjem igen. Hvad krydser jeg af? Kalender, jeg har lavet en kalender til Sara. Og nu har vi også fået et rigtigt kalender. Jeg fik med Peter Plys og Andrea fik med nogle rigtig flotte heste. Og hvorfor krydser jeg af på kalenderen? Er det for at følge med i, hvad dage det er? Så jeg kan se, hvornår jeg er fødselsdag og sådan noget? Ja, chokolade på. Chokolade Jeg har også på? lavet et kalender, som er kun til Saras fødselsdag. Så det glemmer jeg. Det er smart. Det var ikke godt, det kan huske. Så er det fordi den der æske morgenmad der. Så. Godnat, Spejl, du. Har I børste tænder? Nej. Har I vasket under armene? Nej. Skal vi? Så stor er vi blevet. Ja, de til at vaske under armene. Og Ella der. Ej, hvor er du dygtig til at spise, eller? Du spiser den næsten, ikke? Nej, hvor er du dygtig. Og Sally elsker havrefras. Det kan jeg også lidt. Jeg elsker det. Sara hun er helt vild med havrefras. Det er det bedste, du ved. Nej, far, se. Ja. Se senere. Og Andrea her. Havrefras, det er hendes livret. Nej, det er butterdej med spinat. Butterdej med spinat, kan du se, hvad? Far,